Hvad laver du? Du ved, jeg hader slanger. Vi nævner andre ritualer ud over dåben. Frikvarter. Flyt dig, når de voksne kommer til. Iqbal og vennerne er tilbage. Hey, du skal til Indien? Ja, jamen så får du fri for mig en hel uge, Vibrand. Det er jo årets bedste nyhed. Åh, slanger. Jeg hader dem. Velkommen til my palace. Det er min sur dag i dag. Nu jeg skal være den indiske juvelsevogter. Det er en stor ære. Hey, where's the jewel? You are under arrest. 15 år i fængsel? Ja, jeg ved godt, det lyder som lang tid, men jeg har været her i 17 år, og det er bare gået sådan her. Vi er faktisk nogle tyv. Dumme Sherlock Holmes. Vi skal bevise fagskyldig, og jeg har en plan. Iqbal, jeg vil lave svære opgaver. Vi skal have fat i et vejskilt, en skoleklasse og en hellig ko. Jeg har juvelen. Løb! Løb! Goodbye, Mr. Iqbal. Far ud! Jeg kan se juvelen! Der slanger! Jeg bliver crazy! Vi to arbejder sammen. Nå! Onkel, du er genial. Ja. Hvad? Iqbal, så se dig dog for. Vi er faktisk nogen, der prøver på at holde Danmark ren. Tak. Iqbal og den indiske juvel. Iqbal! I biografen for den 20. september.